Halløj igen, og jeg er tilbage med, eller ikke tilbage, men jeg spiller Cookie Clicker, hvis nogen er ved, hvad det er. Og jeg har spillet på det lidt, ikke så meget. Det handler om, at så kan man klikke på en cookie, og så får du så mange cookies. Det er fandme det kedeligste spil, jeg var nede om, der er intet. Der er ingen sjov ting i det. Men ved du hvad, jeg tror sgu bare, jeg klarer det her i åben hånd med en cookie. Det er pænt kedeligt, det ved jeg godt. Jeg ved bare ikke lige helt, hvis du Minecraft røg i vasken. Kan jeg sgu ikke huske. Men hvorfor ikke? Hvad så? Så stod jeg sgu bare, jeg har ikke noget at lave, så jeg bare spille Cookie Clicker. Mega kedeligt. Det handler om, hvor mange cookies kan I få, hvis I kan slå mig på min egen computer. Jeg får 300 millioner cookies per sekund. Vi skal sgu lægge lidt af hvert ud. Sådan lidt Cookie Clicker, Minecraft. Man kan også bare sige et spil, så spiller jeg det. Altså. Call of Duty. Alt muligt. Måske også noget real life, et eller andet fodbold. Fuck, et eller andet. Så de kårer et eller andet mærkeligt. Men prøv at den her, det vil jeg gerne have. Jeg prøver lige at pause optagelsen indtil jeg har måske fået lidt flere cookies. Ja, så er jeg tilbage. Jeg har pauset lidt tid. Jeg har nok fået 35-40.000 cookies. Ikke så meget. Men jeg tænkte, jeg ville vise jer det, fordi nu har jeg fået sådan en her. Bup! Så kom der to dernede. Bup, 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 bup. Det er de altså billige. Nu får jeg 500 cookies per sekund. Og jeg klikker bare. Det er et lidt kedeligt spil, det ved jeg godt, og jeg kan sagtens vise noget andet imens. Jeg ved godt, at jeg lige har pauset, men altså, hvad fanden er det sjovt, at så se på min Cookie Clicker, der bare tæller. Ved du hvad, jeg ved hvad, jeg sætter den på pause til, når der er rigtig mange cookies. Ja. Vi ses lige om et sekund for jer, og en time for mig måske. Okay, hej igen. Jeg har fået masser af cookies, og nu køber jeg mig et Alchemy Lamp. Og så kan jeg lige så bare pause den igen. Eller jeg kan slutte den, jeg tror kun den bliver 5 minutter, den her video. For fanden det er sådan lidt sjovt at se, for det her. Jeg skal ikke være sikker, at jeg ikke har fået 1000 per sekund. Kan det være mit mål i den her? 1000! Jeg får 1000 cookies per sekund. Hvad fanden? Jeg får 1000 cookies per sekund. Yes! Det er da bare dejligt. Men ja, så når den her video er oppe på 5 minutter, så tror jeg, at jeg siger bye. Eller farvel. Går sådan og sådan. Hvad fanden er det? Hvad er det? Nå. Jeg siger bare farvel. Vi ses YouTube.